Lige siden jeg var medicinstuderende, var jeg godt klar over, at jeg gerne ville tage ud i verden og hjælpe til derude, hvor der er allermest brug for hjælp. Jeg hedder Vibeke Brix Christensen. Jeg er overlæge på Rigshospitalet, hvor jeg arbejder med alvorligt syge børn. Jeg har taget min forskningsuddannelse i form af en Ph.D.-grad og en doktordisputats på Aarhus Universitet. Jeg var den første læge i Danmark, der simpelthen fik skrevet ind i min kontrakt, at jeg kunne tage afsted med Læger Uden Grænser ud og hjælpe på nogle af verdens brandpunkter ude i felten og komme tilbage igen til mit job som læge i Danmark. I Læger Uden Grænser har vi vidnepligt. Vi er forpligtet til at fortælle om, hvad det er, vi ser af uretfærdigheder. Men det gælder ikke kun ude i felten, det gælder også herhjemme. Jeg synes, når man har en viden, så er man forpligtet til at bringe den i spil, således at man kan hjælpe og gøre noget godt for de mennesker, som er i nød. At blive tildelt årets æresalumne ved Aarhus Universitet er jeg utrolig glad for og meget ydmyg overfor. Det er virkelig en stor anerkendelse af, at det er muligt at lave klinisk arbejde, at lave akademisk arbejde, at lave humanitært arbejde på en måde, så man kan hjælpe både herhjemme og ude i verdens brandpunkter.